Hej, jeg vil prøve at vise jer, hvordan man kan bruge programmet GeoGebra til at løse en opgave fra et eksamenssæt, som handler om grupperet statistik. Jeg har taget fat i HF C-niveau eksamenssættet fra december 2011. I opgave 4 her, der skal man bestemme de kumulerede frekvenser og tegne en sumkurve over aldersfordelingen af danske Facebook-brugere. Og vi kan se aldersfordelingen i tabellen her. Derefter så skal man bestemme kvartilsættet, og så vil vi udvide den her opgave med også at tegne boksplottet, når vi har bestemt kvartilsættet. Så vi skal altså igennem fire ting. Vi skal beregne de kumulerede frekvenser, vi skal tegne sumkurven, vi skal bestemme kvartilsættet, og vi skal tegne boksplottet. Jeg har snydt lidt på forhånd og indtastet oplysninger, vi får fra tabellen i regnearket i GeoGebra, som I kan se her bagved. Læg mærke til, at jeg med den første række her har indtastet frekvensen 0 ud for observation 13. Så jeg tager altså det første intervals venstre endepunkt, som er 13 i det her tilfælde. Og ud fra 13 skriver jeg så 0. Det er fordi, at sumkurven skal starte med den kumulerede frekvens 0. Så derfor så skal vi have den her række med. Derefter så taster jo de højere intervallendepunkterne ind med de frekvenser, som er oplyst. I det sidste interval, der hedder det jo, at alle dem, som er ældre, eller der er 80%, undskyld, der er 4%, danske Facebook-brugere, som er ældre end 60. Og for at vi skal få afsluttet sumkurven, så siger jeg, at den ældste, der er med i det interval, er 100. Så fra 60 til 100 er der altså 4%. Så kan jeg godt lukke opgaven, og vi kan gå i gang. Vi skal altså starte med de kumulerede frekvenser. Og de kumulerede frekvenser får man jo ved at lægge frekvenserne sammen efterhånden, som man kommer ned i tabellen. Så ud fra den første kumulerede frekvens, kunne jeg egentlig bare skrive 0. Men jeg kan også skrive lige med, og så klikke på den første frekvens. Og så kommer der selvfølgelig også til at stå 0. For at beregne den kumulerede frekvens her, så skal jeg jo så i princippet sige den tidligere kumulerede frekvens plus den næste frekvens. Det gør jeg ved at sige lige med, og klik på den tidligere kumulerede frekvens, og skrive plus, og klik på den næste frekvens. Og så trykker jeg enter. Så kan I se, at vi får beregnet den kumulerede frekvens, som er 0 plus 42, og det giver selvfølgelig 42. Nu kan jeg så markere den celle med den beregning, jeg lige har lavet, og så kan jeg trække i den lille firkant nede i højre hjørne. Træk den med musen nedad, og så laver den selv beregningerne fra resten. Og vi kan se, at den gør det rigtigt, fordi at 42 plus 32 giver 74, 74 plus 22 giver 96, og 96 plus 4 giver 100. Og den kumulerede frekvens skal selvfølgelig også slutte med at være 100. Så nu har vi altså beregnet de kumulerede frekvenser, og nu skal vi til at tegne sumkurven. Det gør man i GeoGebra ved først at markere kolonnen med observationerne. Dernæst holder jeg kontrolknappen nede på tastaturet, og så markerer jeg kolonnen med de kumulerede frekvenser. Så højreklikker jeg med musen og vælger den, der hedder lav liste af punkter. Så kan I se herover til venstre, at vi har fået de fem punkter lavet. Og vi har endda fået en liste, som består af de fem punkter. Og den skal vi bruge lige om lidt, når vi skal tegne sumkurven. Nu vil jeg lige starte med at flytte regnearket en lille smule til siden her, så vi kan se noget mere på tegneblokken. Nu vil vi gerne kunne se punkterne, der er tegnet ind i koordinatsystemet. Men fordi at koordinatsystemet lige nu kun går fra minus 1 til 13, ja, vi kan lige ane det ene punkt her, A. Men fordi at den kun går til 13, så kan vi altså ikke se andre punkter end det ene punkt.
Men en smart lille ting i GeoGebra er nu, at man kan højreklikke på tegnefladen, tegne blokken. Vi prøver lige igen. Nå, jeg skulle lige have fjernet markeringen. Så man skal lige venstreklikke på tegneblokken, sådan så tegneblokken er valgt. Og så højreklikke. Og så er der enheder, der hedder Vis alle objekter. Så kan I se, at der bliver automatisk zoomet ind på alle objekterne. Og jeg kunne nu godt tænke mig at se y-aksen også. Så jeg vælger lige at flytte en lille smule med det hele. Jeg vælger flytteværktøjet, og så trækker jeg lige koordinatsystemet en smule til højre. Og så har jeg selvfølgelig mistet punktet nummer E, men den får jeg fat i igen ved nu at tage fat i X-aksen med musen og trække den en lille smule indad. Sådan der, så har vi punktet E med. Så nu har vi punkterne tegnet ind, så nu mangler vi bare at få lavet de rette linjer imellem punkterne. Og det er der en indbygget funktion til, den hedder polylinje. Så nu starter jeg med at skrive polylinje. Og så kan I se, at jeg kan lige trække vinduet en lille smule op. Og så mistede vi lige. Jeg flytter lige det hele en lille smule igen. Trækker den her lidt op. Og hiver y-aksen lidt ned. Sådan der, så kan vi se det hele igen. Altså begynder jeg at skrive polylinje. Og så kan I se, at der er en her, der hedder polylinje, hvor man skal angive en liste af punkter. Og det er smart, fordi den har vi jo lige lavet. Så den vælger jeg. Og så skal jeg jo bare bruge liste 1 som listen med punkter. Så jeg skriver liste 1. Og når jeg trykker Enter, så kan I se, så får jeg tegnet rette linjer imellem punkterne. Punkterne er egentlig ikke så interessante, så dem vælger jeg nu at klikke væk ved at klikke på boblerne ud for de enkelte punkter. Og så har jeg den rene sumkurve tilbage. Nu har jeg altså beregnet de kumulerede frekvenser, og jeg har fået tegnet sumkurven. Nu skal vi så aflæse kvartilsættet. Og nede i kvartil finder man jo ved at gå ud fra 25% på y-aksen, gå hen til sumkurven og gå ned og aflæse observationen. Men det kan godt være lidt svært at gøre det. Men så kan man lave nogle hjælpelinjer, som gør det lidt nemmere. Så nu vil jeg gerne lave en vandret linje, som går ved y lige med 25. Så jeg skriver simpelthen y lige med 25. Og så kan I se, at vi får en vandret linje ud fra 25. Der hvor de to linjer skal hinanden, der skal man ned og aflæse x-værdien. Men jeg skal også bruge medianen, som er ved 50%, så jeg skriver y lige med 50 for at lave en hjælpelinje der, og jeg skriver y lige med 75 for at lave en hjælpelinje der, hvor vi skal aflæse den øvre kvartil. Så nu har vi altså de tre hjælpelinjer inde. Og så kan jeg gå i gang med at aflæse. Hvis man gerne vil være... Man kan gøre det en lille smule smart at aflæse ved at vælge punktværktøjet, og så vælge at afsætte punktet imellem, i skæringspunktet mellem de to linjer. Så det kan jeg gøre her, og jeg kan vælge det her, og jeg kan vælge det her, og få de tre punkter. Så kan I se herover, at der er kommet tre nye punkter med ny farve. Og i det første punkt her, der er y-værdien 25, det vil sige, det er den nedre kvartil, der aflæses med x-værdien. Så x-værdien her er altså nedre kvartil. Nedre kvartil er altså 20,18. Det næste punkt har y-værdien 50,
Det vil sige, at medianen den er altså 28,73. Næste punkts y-koordinat er 75, så den øvre kvartil er altså 40,76. Det kan man så skrive i sin opgave, og nu har vi fundet kvartiltallet. Så lad os prøve at tegne boksplottet. Det gør man ved at begynde at skrive boksplot. Og så kan I se, at der er to muligheder. En, hvor man, hvis man har listen med rå data, det har vi ikke, fordi det er grupperet. Men til gengæld så har vi muligheden her med begyndelsesværdi, første kvartil, median, tredje kvartil og slutværdien. Den vælger jeg. Så skal man angive y-offset. Det betyder simpelthen bare, hvorhen på y-aksen man gerne vil tage tegnet sit boksplot. Nu tegner jeg det bare lidt oven i sumkurven, så lad mig bare tegne det ud for 10. Y-skala angiver man, hvor tykt eller hvor højt boksplottet skal være, altså hvor bredt det skal være. Og her tror jeg, det er passende at skrive 10. Begyndelsesværdien, det er altså boksplottets minimumsværdi, det vil sige observationssættets minimumsværdi. Og da det første interval endepunkt, det første intervals venstre endepunkt var 13, så er begyndelsesværdien altså 13. Første kvartil skal vi så angive, men den kunne vi aflæse i punktet her til at være 20,18. Det var jo første kvartil ud fra 25. 20,18. Jeg skriver 20. Punktum 18. Husk, at GeoGebra anvender punktum som komma. Medianen, den var 28,73. Så jeg skriver 28,73 ud fra medianen. Tredje kvartil var 40,76. Så jeg skriver 40,76. Og slutværdien er det sidste intervals høje endepunkt, og det er altså 100 i det her tilfælde. Så jeg skriver 100. Når jeg så trykker Enter, så får jeg altså tegnet boksplottet. Den var godt nok lidt for bred, synes jeg. Jeg prøver lige at dobbeltklikke på boksplottet, og så lige ændre det andet tal her til 5, så bliver det vist kun halvt så tykt. Sådan der, det var lidt pænere. Så er boksplottet også tegnet. Og hvis jeg nu kun vil se boksplottet, så kan jeg vælge at fjerne alt det andet ved at klikke på boblerne. Og de tre linjer måske også. Og så har man boksplottet tilbage. Og så kan man kopiere det over i sin opgave. Nu sætter jeg det lige ind igen, så vi kan se det. En let måde at sætte figurer fra GeoGebra ind i sin opgave, det er ved at gå op under Rediger og vælge den, der hedder Kopier tegning. Så lægger den tegningen over i udklipsholderen, og så kan man sætte ind i sit Word-dokument med Ctrl-V. Men nu har jeg altså vist, hvordan man kan bestemme de kumulerede frekvenser, hvordan man kan tegne sumkurven, hvordan man kan ret præcist, så præcist som muligt, aflæse kvartilsættet, og har vist, hvordan man så får tegnet boksplottet. Så det var alt for nu.